gammel AK-47, som var så rusten, at jeg var mere bange for, det er sådan bemærkelsesværdigt for dem, han skulle beskytte mig. I Tyskland til vores historie. Så kommer man hen til kassen, og så viser man, at man har de der vinflasker, og så ser jeg næste dag i en af aviserne, den danske ambassadør cykler til Mette. Det var virkelig surrealistisk. I en næsten mørkelagt by, hvor der var bitte små båd, og så sad jeg i den her kæmpe store bælge. De huler, der er underjordiske byer, der er måske på 8.000 eller 10.000 år tilbage. Jeg bliver aldrig færdig med at interessere mig for det her emne, fordi der sker så meget i den store verden. Marokkos ansigter, jeg vil sige Marokkos mange og menneskelige ansigter. Jeg satte mine ben i Marokko første gang for lidt over 4 år siden. Og hvis man aldrig har prøvet at spacere ned af en arabisk gade, så er det en utrolig overvældende oplevelse. Ikke mindst hvis man går ind i Medinaen, som er de gamle bydele i de arabiske byer. Og alle byerne har faktisk en Medina. Og heldigvis er de ret velbevarede. De har alle sammen forskellig og unik karakter. Og samtidig så har byerne jo også nogle andre kvarterer, det som hedder Nouvelle Ville, altså den nye bydel, som franskmændene byggede i den franske protektorattid. Og franskmændene var så kloge, at de undlod at lave om på Medinaen, så Medinaen ligger der stadigvæk. Mange steder fornemmer man nærmest uberørt. Livet der fungerer, som det har gjort i århundreder. Det er meget tydeligt i Fez for eksempel. Knap så tydeligt i Marrakesh, men dog alligevel. Og så ligger der typisk sådan en bælte, et grønt bælte med palmetræer, en park, rundt om Medinaen, og man kan se bymuren rundt om Medinaen. Og uden for det ligger så Nouvelle Ville med de moderne franske bygninger fra 20'erne, 30'erne, 40'erne og helt op i 50'erne, som er typisk Art Nouveau-arkitektur, men også med en række funkishuse, især i villakvartererne. Og derude boede så den franske administration, flyttede derind, og mange marokkanere fra eliten valgte også at flytte ud i det mere moderne og europæiske byggeri. Så det er det, der gør Marokko så interessant. Det er et af de fascinerende elementer. Det er den der blanding af noget arabisk og noget europæisk, men blandingen i Marokko og alting består ikke kun af noget arabisk og europæisk. Der er også noget afrikansk, og der er noget berberkultur. Så det er en blandingskultur, og så er det et meget kontrastfyldt land. Men det er overvældende, når man første gang bevæger sig ned igennem en Medina. Stræderne er smalle. Der er ofte, hvis man kommer på det rigtige eller forkerte tidspunkt, er der pakket med mennesker. Men de rører ikke ved en. Man går, uden at man bliver puffet til. Og de er alle sammen næsten klædt i traditionelle, især kvinderne i traditionelle klædedragter, som er sådan lange kjortler kaldet jalabaer med en hætte på. Det har I også set. Og så faldbyder de jo varer alle steder. Og det er alt muligt mellem himmel og jord, selvom der selvfølgelig også er kvarterer, hvor man så sælger for eksempel lædervarer, eller kvarterer, hvor man sælger metalarbejde. Så en af de ting, der fascinerede mig, det var det der anderledes gadebillede og oplevelsen af at komme ud i den arabiske gade. Og jeg havde aldrig været i et arabisk land, og så sige til mig selv, tør jeg gå ind her? Men det tør man jo godt, og når man så kommer derind, så var det en utrolig behagelig oplevelse. Folk er meget venlige, og det er en af de andre ting, som er så fascinerende ved Marokko, synes jeg, det er den enorme gæstfrihed og imødekommenhed og nysgerrighed over for de fremmede, ikke mindst også europæere. 10% af den marokkanske befolkning bor jo uden for Marokko. Rigtig mange af dem bor i Europa, 1 million i Frankrig, 800.000 i Spanien, 250-350.000 i både Holland, Belgien og Italien, og også i Danmark er her cirka 10-12.000. Så de fleste marokkanere, de ved faktisk mere om os europæere, om Europa og om Danmark, end vi egentlig ved om den arabiske kultur. Og de er meget interesserede i at høre, hvilket land man kommer fra, og de ved alle sammen noget om Europa, fordi de har alle sammen en fætter, der bor et eller andet sted i Europa. Det betyder også meget for landet økonomisk. Overførslerne fra marokkanerne i udlandet er en af landets absolut største indtægter, ved siden af turismen og ved siden af fosfatproduktionen. Marokko har nogle af verdens største fosfatminer. Så
byarkitektur fascinerede mig, menneskene fascinerede mig, deres gæstfrihed, og især deres gæstfrihed på trods af et meget, meget hårdt liv for den almindelige brede befolkning. Det er et land med meget stor ulighed, social og økonomisk ulighed, med en lille elite, der er meget velhavende, og en bred befolkning, hvor mange lever i stor fattigdom, ikke mindst på landet. Og den der gæstfrihed, man oplever, der kommer man ind i jeg vil ikke sige et hjem, jeg vil fortælle en historie fra, da min 14-årige datter, vi blev inviteret til en fest i en slumby. Det var Ahmed, der var min datters tennistræner. Han var vel par 20, og så var han gift med en meget ung dame på 18, og de fik deres første lille dreng. Så skal man holde en fest, og den bliver set med vores øjne, måske især holdt for mændene i storfamilien, i nabokredsen, i vennekredsen. Og vi ankom til slumbyen, og der var bælmørkt, der var jo ikke sådan gadebelysning, og en meget bulet vej i min bil, og vi steg ud og kunne ikke rigtig se noget, men pludselig var der folk, der omgav os og førte os hen til festteltet, og vi træder ind i festteltet, som var møbleret på arabisk vis, marokkansk vis, hvor man har alle sofaerne rundt ude i kanten af teltet. Ja, sofaer, det er deres madrasser inden for husene. De bliver brugt som senge om natten og sofaer om dagen. Og det var koldt, det var december måned. Og udenfor, børnene måtte ikke komme ind i teltet, sad børnene med bare fødder og snotnæser i 9 graders varme. Og indenfor sad mændene så, og de lå sådan 1, 2, 3 stykker sammen under nogle tæpper for at holde varmen, mens de ventede på, at festen skulle gå i gang. Og kvinderne, fandt vi ud af senere, de var i et af køkkenerne og lavede mad. Og min datter og jeg, vi blev så anbragt derinde sammen med mændene, og det har jeg oplevet rigtig mange gange, fordi jeg kommer som udlænding og som fin gæst i deres opfattelse, så bliver jeg anbragt sammen med mændene. Og så lå mændene jo der, mens de ventede på at festen skulle begynde, så lå de der og røg hash. Og så kom danserinderne, og det var nogle meget store damer og meget, meget nedringede damer. Og de gik så i gang med at danse, og så gik de så rundt og stak deres meget nedringede kavalergang op i hovedet på de der mænd, som så stoppede pengesedler ned. Og det overskrider jo alle vores forestillinger om, hvordan det er i sådan et land, hvor mange af kvinderne går med tørklæde og går tækkeligt klædt, ikke? Og ikke mindst i den brede befolkning, mens det der med at gå i tanktops og med bar maveskin, det er noget, de unge piger i eliten, i de velstående og mere europæiserede kredse gør. Men her der skulle være fest, og Ahmed skulle vise sine ældre mandlige bekendtskabskreds, at han godt kunne levere noget underholdning for dem. De her damer forsøgte så også, at jeg skulle stikke penge ned der i kavalergangen, og der satte jeg nu alligevel grænsen, og efter 3. forsøg, så fortrak jeg ud i køkkenregionerne sammen med min datter til de andre kvinder, og der fik vi så et vidunderligt måltid mad. Og da vi så havde vi spist og forlod slumbyen, der kunne vi se, at alle mændene sad inde i teltet og spiste. Og nu skal man ikke tro, at kvinderne så ikke får noget mad. Når der er fest i Marokko, så bliver der altid lavet rigeligt med mad, og det der med krummerne for de rige spor, det er virkelig noget, der gælder i Marokko. Der er altid lavet så meget mad, så man kan give noget til alle dem, der egentlig ikke er med i den rigtige fest. Og det har jeg set hjemme også hos mig selv, hvor jeg har haft middag og prøvet at lære min husholderske Fatima, at du må godt servere maden på et fad. Nej, det kom ind med portioner til alle, og det var sådan nogle store portioner, så ingen kunne spise op, og gæsterne gik godt mætte, tror jeg, og da jeg kommer ud i køkkenet bagefter, så sidder Fatima og hendes datter, der var tilkaldt køkkenassistent og et par tjenere, så sidder de rigtig glade alle sammen og har skrabet alle resterne ned i en stor gryde, og så sidder de og spiser den samme gryde med gafler. Og det er deres måde at spise på, det er, at man spiser af et fælles fad. Det er helt normalt, og det er både højt og lavt. Jeg oplevede det, da jeg var til middag i paladset i Marrakesh, i Kongens Palads, i anledning af et udenlandsk præsidentbesøg. Og jeg tror, der var 400-500 mennesker, og de 450 var marokkanske mænd
klædt i hvide kutter, hvide jalabaer, med sådan en rød festhat på og gule lædertøfler. Og kvinderne, de marokkanske kvinder, var i kaftaner, som var meget, meget farvestrålende og med meget store smykker. Og så var vi nogle ret få europæere, og jeg sad så ved et bord med en 6-7 af de her djellaba-klædte mænd. Og bordet var jo dækket med masser af fine krystalglas og guldregnede tallerkener og bestik. Og så kommer der, tror jeg, 7 retter ind, som altid bliver placeret midt i bordet. Og så tager man simpelthen bare med sin gaffel og øser over på sin tallerken. Og nogen tager også bare og spiser direkte af fadet med gaflen. Og kommer man ud fra det kongelige hjem, så er der mange steder, så gør man det med fingrene. Og så har de runde borde, ligesom det her. Og mange steder i familien, der har de sådan nogle plastikdue, og så når de har spist den ene ret, så tager man den der plastikdue af, og så er der en ny en nedenunder til næste ret. Ikke? Det er sådan en slags marokkansk opvaskemaskine. Ikke? Så kan man vaske det der og hænge det op, og så kan man lægge de der 7 duer på igen næste gang. Jeg har også været ude for at sidde om sådan et rundt bord og spise helstegt, meget mørt lammekød. Vanvittigt lækkert med en guvernør, som med sin store næve tog godt fat ind i det der kød, det bedste, og så sagde han, værsgo, spis det her, ikke? Og så nærmest prøvede det ind i munden på mig. Ja. Sådan er det at være til fest hos de rige og de fattige i Marokko. Jeg tror, at noget af det, der også fascinerer os alle sammen, det er kunsthåndværket i Marokko. Det er bare i højsædet og allesteds nærværende. Hvis I har rejst der, så vil I også vide det. Og det er der jo ikke kun, fordi de gerne vil sælge til turister. Det er selvfølgelig et element i det. Og kunsthåndværket fik et enormt boost, da den gamle konge, Hassan II, som døde i 1999, han ville bygge den store moské i Casablanca, den der hedder Hassan II-moskéen, som er verdens 3. største moské. Og det gjorde jo ligesom, at der kom sådan national fokus på kunsthåndværket. Og hvis man er borger i et land, hvor der ikke er så mange andre muligheder for at skabe sig et job, så kan man jo blive kunsthåndværker. Så dem er der rigtig mange af. Men marokkanerne bruger dem også selv. Og de bruger dem for eksempel, når de skal indrette sig med møbler. Der er ikke sådan IKEA og bolighuse. Måske i Casablanca nok, og i Rabat nogle enkelte. Men det normale er, at man går ned i Medinaen, i Tømmergaden, Snedkergaden, og så bestiller man en seng. Og den kan være, fordi sengene bliver brugt igen til det arabiske møblement, hvor de har sådan sofaen rundt i kanten af rummet, og så med små borde, ikke? Udenfor. Og så kan den jo være en helt simpel fyrretræsseng, men den kan også være skåret i cedertræ og med indlagt perlemor eller ben. Så det findes jo også i alle prislag. Men det er helt så vanligt, når man går ned og bestiller sine møbler. Men det er rigtigt, at turisterne selvfølgelig jo også er væsentlige for deres kunsthåndværk og industri, og man skal bare være virkelig dreven for at undgå at købe noget som helst. Og mit hjem, det ligner jo efter 3 år i Marokko nærmest Aladdins hule. Til gengæld så vil jeg sige, så er jeg sikker på, at jeg har bidraget med et eller andet procentpoint til det marokkanske bruttonationalprodukt, og det har jeg det godt med. Der er mange, der har det der med, at man bliver snydt. Men igen, altså, man kan vælge at sige, at jeg har betalt for meget, men man er jo selv herre over det. Og man kan også vælge at sige, nu ved jeg, at nu har jeg skaffet den familie mad på bordet i 14 dage, selvom jeg kom til at betale lidt for meget. Igen vil jeg gerne komme lidt ind på kontrasterne. Det er det er en smeltedil af kulturelle forskellige kulturer, hvor den arabiske og berberkultur nok er den mest fremtrædende. Araberne kom jo til at bosætte sig i byer. Araberne var bymennesker, mens den oprindelige befolkning, berberne, boede ude på landet. Og sådan har det også været langt op igennem århundrederne. I Marokko er det sådan, som det er over hele verden lige nu. Der foregår en vandring fra land til by, og jeg tror, vi er nået derhen, hvor der bor flere mennesker i byerne end på landet. Og derfor er der ret mange slumbyer. Regeringen, myndighederne er meget bevidste om at prøve at gøre noget for at afvikle de her slumbyer, bygge nogle mere anstændige boliger. Men det er selvfølgelig en hård kamp, for der er en stadig strøm
af folk, der kommer ind ude fra landet. Og man har ligefrem et motto, som hedder ville sans bidonville, altså byer uden slumbyer, og nogle gange så kan man så læse i aviserne, at nu er den og den by blevet ville sans bidonville, og det er de selvfølgelig meget stolte af, når de når dertil. Slumbyerne ser også, det ser jo kummerligt ud, folk lever virkelig på meget skrabet måde der i slumbyerne uden indlagt vand og strøm. Men også ude på landet, mange steder skal man gå efter vand, men man har da også elektrificeret store dele af landet, og måske op på 90% af landsbyer har elektricitet nu, bruger meget solpaneler. Og det der med at hente vand, det er jo kvindernes job, og kvinderne arbejder jo også rigtig, rigtig hårdt ude på landet med at hente vand i markerne, med at vaske tøj i floder. Men et af de områder, hvor Marokko har gjort rigtig store fremskridt i de senere år, det er faktisk netop, hvad angår kvindernes forhold. Man har vedtaget en ny familielovgivning, som i vidt omfang ligestiller kvinderne med mændene og giver dem samme rettigheder. Men en ting er jo, hvad der står på papiret, noget andet er at få alle til at agere korrekt og efter. Og ikke mindst i et land, hvor 50% af befolkningen ikke kan læse og skrive. Der er det meget svært at omvende folk til nye måder at gøre tingene på, når man har gjort tingene på en anden måde i århundreder. Og hvor for eksempel spørgsmålet om at gifte pigerne, når de er meget unge, nu skal de være 18, men det sker stadigvæk, at de bliver gift, når de er 16. Det handler også om at have en mund mindre at mætte, og det handler også om at afsætte pigen til en god mand, det vil sige en mand med en økonomi, som der er fremtid i. Og det er meget almindeligt, at de unge kvinder, også dem, der over 18, gifter sig med en noget ældre mand, fordi han allerede så har et eller andet økonomisk grundlag, så han kan forsørge hende. Ja, tradition og reform, synes jeg, præger Marokko. Store reformer på nogle områder, når det gælder kvinderne for eksempel. De er meget traditionsbundne også på andre områder. Deres kunst, ikke? Den har set sådan ud i århundredet. Deres madlavning, deres religion, der er de også meget traditionelle. Det er et demokrati, og alligevel er det jo ikke rigtig demokrati, som vi forstår det, men sådan lidt nogle gange måske teateragtigt, fordi der er også store feudale elementer stadigvæk i samfundet. Selvom der er fuldt teknisk korrekte valg og en valgt regering, så er det egentlig stadigvæk sådan set kongen og en omkreds af rådgivere, der bestemmer rigtig meget, og måske knap så meget regeringen, der lytter meget til, hvad kongen mener, at der skal gøres. Kongen er meget, meget populær, og det er han, fordi at hans far jo var faktisk en despot af den grovere karakter. Der var mange mennesker, der forsvandt, og mange mennesker, der blev fængslet. Den nye konge fik iværksat en proces, hvor man orienterede og åbnede op omkring, hvad det var, der var sket. Man talte om det på tv. Det var jo helt epokegørende, at man kunne gøre det. Og kongen startede også denne her proces, hvor kvinderne har fået mere frihed. Så jeg synes, det er et land, som ud fra en turistmæssig vinkel har rigtig meget at byde på, men det er også et land, der er rigtig spændende politisk, fordi det ligger så tæt på Europa, og det er så anderledes. Og de kæmper med nogle udfordringer, som mange udviklingslande kæmper med, og de vil så gerne have en dialog med os besøgende om det. Og et af de spørgsmål, jeg oftest blev mødt med, når jeg sådan var rundt i stræder og i bjergene osv., det var, hvad synes du om Marokko? De vil så gerne høre, hvad vi mener om dem. Og der skal man jo så træde lidt varsomt, fordi man må ikke fornærme heller i den arabiske kultur, i hvert fald ikke sådan up front face. Det skal være mere raffineret, hvis man skal gøre det i virkeligheden. Men det, jeg godt kunne lide at sige til dem, det var, at jeg synes, Marokko var kommet rigtig langt, men at de skulle stadig lære, hvordan et demokrati kunne raffineres. Ikke? Og det var mange af dem rigtig enige i. Ikke? Hvordan kan vi gøre demokratiet mere ægte, så det ikke er noget, vi leger, men noget, som er en realitet.
Ja, så skal jeg vel sige lidt til sidst om hvor meget religionen fylder i hverdagen. Vi er her i Danmark jo meget opmærksom på, eller meget interesseret i, eller hvad man nu er, om hvordan islam opleves og bliver udført eller bliver fulgt rundt om i verden. Jeg synes, det var en fornøjelse at se, hvor glade og stolte marokkanerne er af deres religion, hvor meget de går op i deres højtider. De er ellevilde med deres ramadan. Det er hårdt for dem på grund af fasten, men de elsker deres fest, både ramadanen og offerfest. Og det er jo ikke sådan, at de ikke er pragmatiske også. Der er jo for eksempel produktion af både vin og øl i Marokko. Og det er også en diskussion mellem mere islamistiske partier og mere moderate partier. Men der er en stor og fin vinproduktion, dejlig vin. Og selvfølgelig under ramadanen, der forventes en god muslim ikke at købe noget alkohol. Og det gør de så heller ikke. Men de er pragmatiske, fordi vi er også nogle udlændinge, der godt kan lide at drikke et lille glas marokkansk rødvin. Så når man går ned i supermarkedet under ramadanen, så skal man sådan gå ind bag et forhæng, ligesom det her. Og så får man lov at gå derind og tage sine vinflasker, og så putte dem i en pose, og så kommer man hen til kassen, og så viser man, at man har de der vinflasker, og så fniser de lidt, og så tjekker de det igennem apparatet. Så det synes jeg var en fin ordning. Jeg fortæller en sidste god historie. Jeg kendte en, der hed Ahmed. Der er rigtig mange, der hedder Ahmed. Så fortalte mig om, den gamle konge ville bygge Hassan II-moskeen. Og det var jo meningen, den skulle bygges ved, at man indsamlede frivillige midler for hele befolkningen. Og det siger jo sig selv, at en fattig befolkning har da ikke lyst til at bidrage til det der, men det skulle jo også være frivilligt. Og han betalte så også frivilligt, fordi der nemlig dukkede 2 politibetjente op hos ham for at indkræve pengene. Så var det jo lidt svært at sige nej til det. Så ja. Så en anden historie om den moské, det er, at det er en af de få moskéer, der